moved to the city and we drifted apart. Never thought I would see you. Now we're sitting in the dark. I won't fight this feeling. No, I don't wanna lie no more. I don't wanna hide no more. What I found in you is so real. Get the best of me. Første proxy service, som mange steder sender flader og penis videns. Udløsning. Et sandkort er en sandkort. Hej vlog igen. Hej vlog. Vi er simpelthen op, som I kan se. Op. Op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er pisse hårdt. Vi er oppe i himlen. Ja. Næsten alle har sådan normalt tøj på, undtagen mig. Jeg har freaking jeans på. Yes. Lidt dumt, men Hvad landet er kommet i dengang, der var noget krig mellem nogle byer? Der var noget krig, der var noget krig. Og der var en bog, og både... Okay, så hvordan stopper man det her? Det er mega nice. Ses vloggen.